der kunne I kvalificere til kvartfinalen i FIBA Eurocup i onsdags og vinder i dag pokalfinalen. Hvordan har du det lige nu? Jeg har det godt. Det var to af målene, som er blevet opfyldt, og nu skal vi bare arbejde videre. Men også lige nyde sejren i aften. Den anden 80-89, Horsens er tæt på at lave comeback til sidst. Gik der lidt nervøsitet i den for jer? Nej, det tror jeg. Altså, der gik flere aggressioner igennem, tror jeg. Hvad er det, vi laver? Altså sådan, hvorfor vi havde den lukket, og så lader vi dem komme tilbage ind, ikke? Men altså, det er lidt lige meget nu. Vi vandt, og det er det vigtigste. Hvad er det, der går godt for jer i dag, siden I vinder kampen? Første halvleg spiller vi, vi udspiller dem fra alle sider. Falder vi så lidt i niveau anden halvleg, de stepper også op, og så bliver det en god kamp også, ikke, for alle sammen. Hvordan skal det her fejres? Det ved jeg ikke. Jeg tror, der er nogle ting, der er planlagt, så nu må vi se. Men vi skal i hvert fald være sammen. Tak for det. Selv tak. Tak for det.